Hvad er så flextur? Ja, allerførst, hvem kan bruge flextur? Ja, det kan alle, uden undtagelse. Informationen var heldigvis ikke til at tage fejl af, da en repræsentant fra Movia i sidste uge besøgte Ishøj for at fortælle om selskabets flexturordning. Og man kan bruge det lige så længe man vil, så der er ingen aldersbegrænsning, der er ingen kriterier for, hvem der kan få lov at bruge flextur. Det kan alle. Vi kalder det der kaldes behovsstyret trafik, og det er simpelthen fordi, det ikke er efter en fast køreplan, men efter borgerens behov, at vi kører. Flextur, det kan alle bruge. Der er ikke nogen former for godkendelse. Der er ikke nogen former for medlemskab. I teorien kan man bare ringe og bestille, og man får at vide, hvad det koster, og man betaler til chaufføren, inden man kører. Temamødet var arrangeret af Ishøj Seniorråd og Ældresagen Ishøj, som begge længe har haft et ønske om at få flexturordningen indført i Ishøj. Vi er super begejstrede for det, og hvis vi skal skrue filmen længere tilbage for 2,5 år siden, eller deromkring, der vi egentlig starter op på det, jamen der er det jo et krav for yderkommunerne omkring, og det er jo Torslunde og Tranekilde, som jo ingen offentlig trafik har, om det var muligt at etablere noget. Det var det jo første, vi startede med, og det kan man så sige, at det havde vi jo skiftende held med forstået på den måde, at det var måske også lidt for voldsomt at sende store busser ud med plads til 50 mennesker ud til Torslåen, og så kom der en med hver anden gang. Derefter så gik vi i gang med flextur jo, og prøvede at se, om det var til at blive etableret. Tidligere på året besluttede Ishøj Byråd så fra 1. juli at tilslutte sig ordningen, der kan betegnes som en form for kommunal taxa til rådighed mellem klokken 6 om morgenen og klokken 23 om aftenen. Vi har jo været nødt til at begrænse det, der hedder offentlig transport ellers. Så der har været et kæmpe hul i planerne med busserne. Og det ville være alt for dyrt at køre og også... Det vil ikke være særlig grønt at have kæmpe store busser kørende rundt i landsbyerne, når der er så få mennesker, trods alt. Så derfor så har det været et ønske rigtig længe, at vi kunne på en eller anden måde mødekomme målgruppen her. Fordelene ved flexturordningen er mange, men mest af alt, at det nu bliver nemmere for blandt andet gangbesværede borgere at komme rundt. Man er ikke afhængig af den almindelige kollektiv trafik, for det, mange gange så bor man måske et sted, hvor bussen ikke kører efter kl. 18. Der er 2 timer imellem, så videre. Det er man ud over med flextur, for det man kan i princippet bestille til, hvornår man vil og hvor man vil køre hen i de kommuner, der har flextur. Så man vil i princippet kørt fra adresse til adresse. Ordningen har eksisteret i flere år, men alligevel har Ishøj Kommune været lidt varsomme med at hoppe med på flexturvognen. Vi har lurpasset lidt på, hvad kommer det til at koste. Fordi vi er jo ikke landets rigeste kommune. Og vi var lidt bange for, at det blev alt for dyrt. Og vi kunne se nogle af erfaringerne i nogle andre kommuner, de var faktisk meget peberede. Hvor de var oppe på over 2,5 millioner på et år. Og i kommuner, der ikke var væsentligt større end vores. Af den grund har Ishøj Kommune tilknyttet sig flextur under ordningen Kommunetakst, som sikrer borgerne den billigste vej til tilbuddet, som man kun kan benytte sig af på ruter til og fra kommuner, som i forvejen er tilknyttet flextur. Der er 2 former for grundtakststartgebyr. Der er det almindelige, som er 36 kroner for de første 10 kilometer, eller kommunetakst, som Ishøj Kommune har valgt, det er så 24 kroner for de første 10 kilometer. Der er det ved det, at de 24 kroner kun gælder, hvis kørslen foregår inden for kommunegrænsen. Når man er over 10 kilometer, så giver man 6 kroner per kilometer derefter. Hvis turen går til en anden kommune, så er startgebyret 36 kroner igen for 10 kilometer, og derefter 6 kroner per kilometer. Og hvis det er en lang tur, det vil sige, at den er over 20 km, så stiger kilometertaksten fra 20 km og frem til 12 kroner per kilometer. Så det vil sige teorien, fordi Ishøj har ikke en strækning længere internt i kommunen på mere end 9 km, så i teorien kan man få en tur med flextrafik for 24 kroner? Ja, 24 kroner vil så være, og hvis man så bruger internettet, så ryger vi ned på 21 kroner. Og hvis vi siger børn under 16 år, så er det halv pris. Man skal heller ikke bekymre sig om at blive snydt for flere penge end først antaget, da prisen for turen oplyses ved bestillingen, som foregår enten over telefonen eller via internettet. Det man gør, når man bestiller, så beregner systemet afstanden mellem de 2 adresser, man skal køre på et kort, og altså ikke noget med, hvad vej chaufføren kører. Så populært siger man, at det er kortest mulig strækning af vej, og derved kommer prisen, og derved kan man oplyse prisen allerede ved bestillingen.
Og hvordan betalingen? Selve betalingen, hvis man bestiller telefonisk, så betaler man kontant til chaufføren. Hvis man vælger at oprette en profil på internet og bestille via internettet, jamen så betaler man via et betalingskort, man tilknytter, og så er der også yderligere 10% rabat for turen. Til onsdagens temamøde var de godt 100 borgere meget spørgeløsende. Kan du fortælle lidt om, hvad sammenligningen er mellem det her flextur og almindelig taxakørsel? Prismæssigt? Jamen, jeg ved ikke, hvad prisen er for en taxa jo, men jeg kan sige, hvis du sætter dig ind i en flextur, så i Ishøj, så kan du køre op til 10 km for 24 kroner. Det ved jeg ikke, om du kan i en taxa. Og efter halvanden times tid blev der gjort status for det velbesøgte møde i foreningshuset. Jeg håber, de fik ud af, at hvad det kan bruges til, og hvilke muligheder der er. Også specielt det, som nogen har en forståelse af, at man kan ikke køre andre steder end Ishøj. Jo, det kan man godt. Man kan køre til masser af andre kommuner på Sjælland. Så det tror jeg vil være et stort plus. Så, og der ikke er nogen betingelser for at bruge det. Så det går ud fra at hjælpe. Men jeg håber, at de bliver så trygge ved, at man bare kan tage telefonen senest 2 timer før, at man skal bruge ordningen. Og så får man bare en bil til at komme og køre en fra A til B. At det er noget, man bare gør. Fuldstændig ligesom, hvis man skulle bruge alle andre transportmidler, og faktisk endnu nemmere. Så det håber jeg virkelig, at alle dem, der ellers har siddet derhjemme og måske været på en eller anden måde lidt stavnsbundet derhjemme, fordi de ikke har haft mulighed for at komme ud på samme måde, som da de var raske og rørige, for eksempel, ikke? At de nu kan. Og så også skolebørnene, som gerne vil have legekammerater osv., jamen kan de have en legeaftale på torsdag i Torslunde, jamen så kan de også tage en bus fra strandområdet. Det er 9 kilometer mellem for eksempel strandområdet og Torslunde, som er den længste strækning i Ishøj, og det er inden for det der startgebyret, ikke? Og når det er børn, så er det jo kun 12 kroner, og for voksne 24. Og bestilles det på internettet, så er der 10% rabat, så det er ikke voldsomt stor betaling, og på den måde kan det fungere rigtig, rigtig godt, håber jeg, og håber rigtig mange vil bruge det. Og jeg tror, det bliver meget benyttet, når det bliver sådan almindeligt kendt. Altså, lad os tage eksempel. Kærbo har 50 forskellige aktiviteter dernede. Bor der i Torslunde og ikke har bilen, så er det umuligt at deltage. Nu får de muligheden for at bestille en flextur ned til Kærbo, deltage i en aktivitet og bestille en flextur, når de kører hjem igen. Og det kan man jo høre, at det kan man jo så gøre for 21 kroner hver vej, hvis man bestiller på nettet, vil jeg mærke. Jeg tror, vi har fået skubbet det rigtig godt i gang i dag, og der er mange, der godt vil prøve det. Jeg har jo selv prøvet, og det fungerer til UK med kryds og slange. Vi siger tak til Rude Rasmussen, og vi siger tak til Lise Madsen, og tak til alle.